Okay, vi ved ikke, hvor vi er havnet henne. Vi cyklede ned ad sådan en mega groet til vej. Og nu er vi ved det her. Se den der gamle vogn. Ej, det er nøjeren. Er der ingen? Ej, prøv at se det der. Prøv at se det der. Ja, der var sådan en gammel hestevogn der. Der er en hytte dernede. Ej, der er frø. Ej, det er det nøjeren. Ej. Hvor er vi henne? Jeg mener, vi køber alle mulige fucking random veje, sådan vi har. Nogen, der ved, hvor det er henne? Altså, det her, det er jo en fucking hestevogn. Vi tjekker lige lidt med. Jeg hørte lige fucking stemmer. Du nu sagde, Jeg hører en trakt. Ej, nu risikerer jeg ikke blive fundet her. Også bare for det. Fuck, hvor nøjeren. Kom så for, fordi vi to nørder. Vi to idioter. Altså, vi kan bare komme. Ej, lige på. Vi løber bare aldrig. Kan fuck cykle det med. Hvad sker der? Det ligner fandme ikke, der har været nogen i 28 år. Der er pool. Løb op så. Nej. Tak fordi I så med. Ses i næste video.